Hej og velkommen til anmeldelser af YouTubere. Hvis I gerne vil deltage, så er der en link heroppe, hvor I kan trykke, og så kommer I over til denne her video, hvor jeg fortæller, hvad man skal have for at kunne deltage. Hvis linken er væk, så er det fordi, jeg er begyndt på at anmelde jer. Jeres YouTube-kanal, og hvis I er kommet ind, og I ikke kan komme, I kan ikke skrive eller noget, så er det fordi, jeg har blogget jer, og det er ikke ment noget negativt, det er bare fordi, så har jeg kigget på jeres kanal, og I er kommet op som en video. Det er bare for, at det ikke I kommer ind to gange. Det kan være, at det sker en år senere, I kan deltage igen. Men i hvert fald, jeg anmelder nogle YouTube, som jeg har heroppe. Og hvad hedder det? Det er mine synspunkter, så det er ikke rigtigt eller forkert. Det er bare mine synspunkter. Så I kan selv skrive ned i kommentaren med, hvad I synes om de her YouTubere, eller om det er helt forkert, det som jeg har sagt. Det er frit. Så vi fortsætter i hvert fald til den første YouTuber. Ses lige om lidt. Og vi har Dinis Awesome. Game, bare Dinesh Awesome, godt nok. Og det er gameplay, han laver. Jeg har kigget på den der, jeg har kigget på 4-5 stykker, tror jeg nok. Og jeg synes egentlig, at du er rimelig aktiv med dine videoer. Du lægger videoer op næsten hver dag. Nu kan jeg så se her 4 dage siden, en uge siden. Så det er en fin, aktiv YouTuber, kan man sige. Dine videoer, man kan se, hvad du laver, man kan høre, hvad du... man kan se dine videoer, der er ikke hakken eller sådan noget. Og det er rigtig, rigtig dejligt. Og lyden, den er også rigtig god, man kan høre, hvad du siger og sådan noget. Så der, lige pt. Så er der ikke noget, og du snakker også godt i dine videoer. Du siger nogle sjove ting, og du klipper også i din video med, at du tager de sjoveste tidspunkter i... Dine videoer kan optage en time eller andet, og så klipper du så ned til 5 minutter. Det lagde jeg mærke til med den der video, og hvad fanden var det ellers, ja. Og det synes jeg er okay. Det er super godt, at du er aktiv med det, og din introer, så når du, jeg tror nok, du laver Photoshop eller en eller andet. Jeg ved ikke lige, hvordan du har gjort de ting, men det... Du har været rigtig, rigtig god, og jeg håber selvfølgelig på, at du bliver til noget. Du har været selvfølgelig en stor chance for det. Men vi fortsætter været selvfølgelig til den næste YouTuber, så ses lige om lidt. Og vi har så Commentator Boy, som der laver V-blog, ikke nogen gameplay lige pt, men... Ja, det var også fint nok, V-blog og sådan, det kunne også være rigtig, rigtig sjovt og hyggeligt. Og jeg har jo kigget på nogle af dine videoer, dine navn, det er jo meget engelsk, eller det er engelsk. Jeg ved jo, om det kan måske misforstås, hvis der kommer nogle englænder eller sådan noget. Men fuck det, du skriver i hvert fald på dine videoer, dansk Dinesh. Og det er sgu rigtig, rigtig godt, der er ikke så mange, som der gør det. Enten skriver man en titel, som der er dansk, eller man skriver dansk Dinesh. Ja, det gør jeg jo eksempel ikke. Men det er rigtig, rigtig godt. Din lyd, den er også rigtig, rigtig godt. Man kan høre, hvad du siger og sådan noget. Og det er jo meget, meget vigtigt. Specielt hvis det er en V-blog. Din kamera, den er også rigtig, rigtig godt. Måske at lyden, den kan godt... skratte eller sådan noget. Selvfølgelig, det kan jo godt ske. Ikke noget negativt lige der, men jeg synes, at du laver nogle gode videoer, og du har lavet hvad hedder det, nogle videoer med mig. Du har lavet en video med Mr. Elite, altså Kevin. Og du har nogle sjove idéer med, hvor du stiller nogle spørgsmål. Som eksempel, du stiller nogle spørgsmål til YouTuber, og så skal man så svare på det. Og det synes jeg er sgu rigtig, rigtig godt. Jeg håber faktisk på, at det kan blive en stor succes. Udvalget af videoer, jeg har lidt svært ved at se, hvad er du for en. Du er V-blogger, du snakker om problemer, og så laver du videoer, hvor du går rundt og filmer eventer og sådan noget, hvor du, hvor som eksempel den der Koran Kon,
hvor du har været ude at filme, og det synes jeg også er helt okay. Men stå i det hele, synes jeg, at det, du laver nogle gode videoer, det er jo stadigvæk smag og behag, hvad man kan lide, hvad man ikke kan lide, men jeg synes, at din kanal er rigtig, rigtig god, og dine videoer er også rigtig, rigtig gode. Og vi fortsætter så til den næste YouTuber. Og vi har DiamondGameplays.dk. Og den havde jeg faktisk lidt svært med. Jeg vil begynde at tage nogle YouTuber, som jeg måske ikke helt vil sige er godkendt. Og det er ikke fordi du laver dårlige videoer, men jeg har meget svært ved at vurdere dig, fordi lydkvaliteten den er dårlig, vil jeg sige, og billedkvaliteten den er ikke helt okay. Jeg ved godt, det er rigtig, rigtig svært at finde programmer og sådan noget til optage med, og det er jo også rigtig, rigtig surt, at man ikke kan finde nogle programmer, som er gratis, som man kan bruge til at optage med, men så kan man så sige, så tjener de ikke nogen penge, og det synes jeg er ærgerligt. Du har lavet nogle guide-videoer, hvor du bare har sat en eller andet op, hvordan man får YouTube URL. Det var først, da jeg så den, så var det først i halvdelen af videoen, eller faktisk til sidst i videoen, jeg fandt ud af, hvad det hele gik ud på. Det var rigtig, rigtig dårligt forklaret. Og du har taget nogle videoer, som der nogle andre, som der har lavet, som, hvad hedder det... Hvor fanden var den? Det var Five Nights Freddy, tror jeg nok. 1. december, nu kan jeg ikke huske, hvad det var for en. Og det synes jeg er meget, meget dårligt skuffende. At du tager en video, som der ejes af en anden, uden at give en link til personen, som der ens han har lavet videoen. Du tager alt credit, kan man sige, for ham. Og det synes jeg måske ikke er helt okay. Jeg håber selvfølgelig på, at du kan få ændret i hvert fald billedkvaliteten og lydkvaliteten. Hvis du ordner de to ting, så kan du så så skal jeg nok kigge tilbage igen, når du har fået ordnet det. Så kan man så håbe på, at du bliver bedre til det. Du er selvfølgelig aktiv, du har lavet 1. december, julekalender 3, 2, noget, 2 står der. Der var den. Det var den der video, jeg så. Jeg håber i hvert fald på, at du bliver lidt bedre, end det du er nu. Og det er det, som jeg synes, der er mening med de her anmeldelser af YouTuber. Jeg ikke skal tage alle dem, som der er super 100% clean. Fordi så bliver I ikke bedre. Ja, YouTuber, det oplever jeg tit ofte, hvor I laver lortevideoer. Det her, det er rigtig godt forhold til dem, som jeg har set, hvor de siger, du skal tjekke vores hjemmeside ud, eller YouTube-side, og subscribe os og sådan noget, og så laver I simpelthen noget af det reneste lort i hele verden. Og det gider jeg sgu ikke. Så jeg vil prøve at tage nogle af de der YouTuber, som der er sådan 60%, ikke 100%, men 60-70%. Jeg skal nok bedømme, om det er så dårligt, jeg ikke gider at bruge tid på det. Men i hvert fald, jeg håber på, at du får klaret det. Men i hvert fald, som sagt, så er det min mening. Jeg ved ikke, om I har nogle andre meninger. I kan skrive nede i kommentarfeltet med, hvad I selv synes om de her YouTubers, som jeg lige har snakket om, og det vil selvfølgelig være super dejligt, også for mig, med at måske der er noget, som jeg skal gøre bedre, eller sådan noget. Nu skal jeg i gang med at lave de her anmeldelser af YouTube, så det bliver nok først i næste sæson, hvis man kan sige det på den måde, hvis jeg sætter det op som sæson. Det gør jeg jo selvfølgelig ikke. Men jeg håber på, at I kunne lide videoen. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Og så del videoen, fordi det vil hjælpe disse YouTuber rigtig, rigtig meget. Så ja, I må have en rigtig, rigtig god dag. Ses her.